Hej, mit navn er Kasper, og jeg er ansat her ved First Aid. I dag vil jeg tale lidt omkring brandeftersyn. Brandeftersyn er enormt vigtigt, hvis I har brandmateriel. Og brandmateriel, det skal kontrolleres én gang om året. Så har I noget brandmateriel, ønsker I en rigtig skarp og god pris på det, så giv os et kald.